Men jeg vil gerne starte ud med at sige, at for 1,5 måned siden, der fik vi et nyt naalakkersuisut, det bredeste nogensinde. Og det sker på baggrund af det mest begivenhedsrige år i Grønlands politik. Og vi må erkende, at vi har en lang række udfordringer i det grønlandske samfund. En ulighed, der ligger latent og skaber en utilfredshed. En splittelse i det grønlandske samfund. Om hvad løsningen i virkeligheden er på de mange udfordringer, som vi oplever. Er det et tættere samarbejde med Danmark, eller er det et tættere samarbejde med USA? Og man kan sige, at ligesom vi kæmper med en ydre trussel fra USA, så kæmper vi i virkeligheden også med en indre trussel i forhold til en ulige udvikling af det grønlandske samfund. For samtidig med, at Trump taler om at købe, kontrollere eller decideret annektere vores land, så har vi en række strukturelle udfordringer i det grønlandske samfund, som jeg gerne vil italesætte. Ser man på nogle af de nøgletal, der er i det grønlandske samfund, så er det komplekse problemstillinger, som venter os. Økonomisk Råd de siger, at vi står i dødens gab, hvor indtægter og udgifter løber fra hinanden. Det har vi talt om i mange år, men nu står vi faktisk midt inde i starten af dødens gab. Og imens der ser vi, at der er flere med Grønlands baggrund, som flytter den anden vej, nemlig til Danmark. Det skaber en skævvridning, for vi ved, at allerede nu i det grønlandske samfund mangler der en arbejdskraft. Og min tale i dag, det er nok det modsatte af det, man ellers ofte hører, som handler om det, man vil kalde populisme. Det handler om realisme. Også en nødvendig realisme, som er nødt til at blive italesat, for at man kan vende skuden, og man kan have fokus på også samfundsøkonomisk at gøre det bedre fremadrettet. Man kunne også godt kalde det en ubekvem sandhed, men nogle gange så skal de også siges. Og hvad er så løsningen? Det er jo sådan set det vigtige. Statsministeren var i dag selv tidligere inde på, at dele af løsningen det ligger i at investere i infrastruktur og i erhvervsudvikling, og det er noget, som der har været samarbejde med naalakkersuisut om, og det synes jeg er rigtig, rigtig positivt. Men det kan ikke stå alene i et samfund i splittelse og med en stor ulighed. Vi ved, at der heldigvis er et flertal, som ønsker et tættere og et mere ligeværdigt samarbejde med Danmark. Det så vi meget klart til det valg, som vi havde i Grønland, og det synes jeg er rigtig positivt. Og samtidig så må vi også erkende, at der er store dele af det grønlandske samfund, som halter bagud i udviklingen, som har ringere adgang til sundhed, høje leveomkostninger og mangel på basal sanitet. Det er en del af den virkelighed, som der også er derude i det grønlandske samfund. Og nok den eneste ting, som man kan blive enige med Trump om, det er, at der er dele af Grønland, som der er underinvesteret. Syd, Øst, Midt- og Nordgrønland ser store forringelser, ser butikker, der lukker, mens man i Nuuk og Ilulissat ser kraner og andre fysiske tegn på byer i udvikling. Og hvis vi ad år ønsker at opbygge en nation, så må vi også forholde os til, hvad er det for et land, vi ønsker, hvor store dele af samfundet skal vi også investere i. Realistisk set har vi brug for at have en diskussion omkring. Jeg mener også derfor, at der er brug for en samfundsplan for udviklingen af hele det grønlandske samfund, som består af 3 ligeværdige dele og ikke kun handler om erhvervsudvikling og investeringer. Det er også vigtigt at investere i mennesker. Det er vigtigt at investere i velfærd og investere i en forsoning mellem Grønland og Danmark, hvis der skal være det gode samarbejde. Og derfor tror jeg også, det er ekstremt vigtigt, at vi er meget konkrete, og det ser jeg som en opgave, som vi fra Grønland har, til at blive meget konkrete og levere noget tilbage til Danmark også, for at det kan blive til noget. Og her vil jeg gerne komme med min vision for det kommende folketingsår, for netop at blive konkret. Jeg tror, det er vigtigt, at vi udbygger strategiske dele af vores infrastruktur i det grønlandske samfund. Det kan være udbygning af havne, det kan være vejen mellem Sisimiut og Kangerlussuaq, det kan være det at sikre vores digitale infrastruktur med flere søkabler, satellitter eller andet. Og det tror jeg på mange måder er dual use, altså noget, der både kommer forsvaret af Grønland til gavn, men også noget, der kommer det grønlandske samfund til gavn. Så derfor mener jeg faktisk, der er overlappende interesser på en lang række områder, når vi snakker om udbygning af særligt den kritiske infrastruktur. Og alt det her er jo sådan set også nogle ret vigtige forudsætninger for at skabe den erhvervsudvikling, som Grønland også ønsker. Jeg tror, det er vigtigt, at vi i fællesskab får etableret en investeringsfond
noget som IA tidligere har været fortaler for, blandt andet sammen med Radikale Venstre. Jeg tror, det er vigtigt med en statsgaranti, så vi kan tiltrække private investorer. Vi kan sikre, at pensionskasser ønsker at investere yderligere i erhvervsudviklingen i Grønland, i hoteller, i udbygning af små og mellemstore virksomheder. Det kan være inden for turisme eller jobs, som i dag bliver varetaget af det offentlige. Og udover de helt store investeringer, så tror jeg også, det er vigtigt, at vi kigger på de lidt mindre investeringer. Og jeg talte med Grønlands Erhverv for ikke så lang tid siden, og fik at vide, at hele 90% af alle de virksomheder, der findes i Grønland, det er små og mellemstore virksomheder. Og hvis man bare skal sammenligne det med Danmark, så er det 99% af alle virksomheder ifølge DI, som er små og mellemstore virksomheder, men det udgør faktisk 50% af de indtægter, man får fra den erhvervsudvikling, der er. Så det har jo også nogle perspektiver. Og det er vigtigt for mig, at det er troværdigt. Det er vigtigt for mig, at vi får lavet en analyse af de modne projekter, sådan så det ikke bliver de her fantasiprojekter, som vi engang imellem hører om, men at det bliver realistiske, gode, solide projekter, som kan være med til at sikre, at det her bliver en realitet. Det er noget, som investeringsfirmaet Nalik og Grønlands Erhverv i fællesskab også gerne vil kigge på, så man den anden vej fra Grønlands side også kan være med til at levere noget mere konkret, håndgribeligt, som man fra dansk side kan forholde sig til. Et andet spor, jeg tror, der er vigtigt at fokusere på, det er den menneskelige del. Det er at styrke vores velfærd, ikke mindst vores sundhedsvæsen. Og i det her folketingsår, der fik vi afsat 140 millioner kroner til at styrke sundhedsområdet, som der også vi har været lidt inde på tidligere i dag. Og jeg tror, det er et vigtigt skridt hen imod et tættere samarbejde mellem landene. Og der skal man jo huske på, at alt for mange kræfttilfælde i Grønland bliver opdaget alt for sent, og konsekvensen er, at sandsynligheden for at dø af kræft i Grønland er dobbelt så stor, som den er i resten af Norden. Jeg tror, det er vigtigt, at vi også ser på de dialysepatienter, som er på det grønlandske patienthjem, og faktisk bor der i årevis, før det er, de kommer hjem til Grønland, hvis de nogensinde kommer hjem til Grønland. Det handler også om, at vores ældre føler sig ligeværdige. Det handler om, at vi tør at kigge på tjenestemandspensionen i begge lande. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at vi søger samarbejdet. Det er også vigtigt, at vi tør at gøre det på nogle hjemtagne områder. Samtidig så vi også, at valget viste en klar splittelse i det grønlandske samfund. Naalakkersuisut er jo heldigvis historisk bredt og også meget positivt stemt over for et tættere og et mere ligeværdigt samarbejde med Danmark. Og man kan af naturlige grunde ikke forsone sig med sig selv. Det kan Grønland ikke gøre alene. Det er et arbejde, vi er nødt til at gøre i fællesskab mellem Grønland og Danmark. Forsoningen tror jeg også er en forudsætning for det gode samarbejde. Jeg tror, det er vigtigt, at vi haster på den afklaring, der skal være i forhold til spiralsagen, i forhold til juridisk faderløse, i forhold til ulovlige adoptioner og ikke mindst en historisk udredning, som vi alle sammen går og venter på. Og så er det jo oplagt, at man kigger på, om man også skal have en forsoningskommission eller et forsoningsarbejde, og hvad det i så fald skal indeholde. Forsoning har det tit med at handle om det historiske, men forsoning handler også om her og nu i virkeligheden. Det handler også om alt det, der samler os. Det handler om oplysning, det handler om undervisning til børn og unge i begge lande, både om vores historie, men også om vores nutid. Det handler også om at ture og sikre den debat, som kulturen kan være med til at skabe. Noget af det, der er svært at tale om. Det handler også om idræt, der skaber stolthed og sikrer en fælles identitet. Det handler om at mødes i et fælles ståsted i al den forskellighed, der er i rigsfællesskabet. Vi skal ikke kun investere i erhvervsudvikling og tro, at så går alting godt. Vi er også nødt til at sikre, at vi investerer i mennesket, at vi investerer i forsoningen og i fremtiden. Og vi skal sikre, at det kommer ud i hele samfundet og ikke kun kommer til eliten. Og med disse ord, så vil jeg gerne slutte af med at takke dybfølt for det samarbejde, der har været med partierne her i år, og med huset også. Jeg vil gerne sige tak for alle de kampe, der har været, alt det, vi har kæmpet for i fællesskab. Tak fordi, at vi stod stærkt sammen i en rigtig svær tid. Det har været rigtig vigtigt, også for Grønland, og tak til statsministeren også for de fine ord tidligere i dag. Jeg ser frem til debatten. Rønner. Mange tak.